lov til at se kontroltårnet. Tror du, de holder øje med os derinde? De bestemmer i hvert fald, hvornår vi må flyve. Det er dem, der bestemmer det hele. Er det ikke rigtigt, Jakob? Ja, det er sjovt. Man kan næsten se, de sidder deroppe, hva'? Og nu er der en ny flyver, der får lov til at lette. Og det er også en SAS-flyver. Se! Den skal til Spanien. Og lige om lidt, så er det min flyver, der får lov til at lette. Men først når kontroltårnet giver lov. Nu skal du bare se. Nu kommer SAS-flyverne op i luften. Whoops! Øj, det er sjovt, hva'?